Jamen, der er jo 2 til at lave mad, og 2 til at vaske op, og 2 til at støvsuge. Så man skal jo kun gøre det halve arbejde. Vi kigger på 2 små lejligheder, men det er jo tårligt dyrt i forhold til et hus. Vi prøver på at købe noget, der ikke er ens. Ken Jørgensen arbejder i produktionen på Elefantriste i Holstebro. Det gør Ben Jørgensen også. De er som snydt ud af næsen på hinanden og målt på længden af hår, kunne man tro, de brugte samme frisør. Det gør vi faktisk ikke. De er tvillinger og hjælper hinanden i alt, hvad de gør, selv når de skal have trimmet toppen. Ja, han klipper mig, jeg klipper ham. Ken og Ben arbejder altså samme sted og kører sammen, når de skal dertil og derfra. Vi starter med at gå med aviser. Der havde vi selvfølgelig været vores rute, så det var der 2 forskellige steder i byen, men det var der samme chef. Så kom vi på slagteriet, der var vi også i den samme afdeling. Ja, der var vi på Majdal Møllefabrik bagefter. Ja, det var en kort periode, ja. Der stod vi også sammen. Det har de gjort lige siden de blev til. De er nemlig enæggede tvillinger og har svært ved at være adskilt. Det er jo godt ikke mange minutter om året, vi er fra hinanden. Det, der er det værste, det er, når man så kommer tilbage, hvad der er sket. Hvis nu han var væk i flere timer, hvad har jeg lavet? Ikke noget. Jamen, der går jo 4 timer, jeg må da have lavet et eller andet. Altså, jeg kan da ikke bare komme og sige ikke noget. Altså, jeg kunne jo glip af en oplevelse, jo. Hvad er det? Ja, det skulle han smøres. Både Ken og Ben er aktive i hjemmeværnet. For 2 år siden blev de fedmeopereret, fordi de ikke længere kunne passe uniformerne. Efter den her fedmeoperation, der kan vi ikke optage de her vitaminer og proteiner længere. Så skal vi have dem i pilleform. Den ene skulle på Brixen 2 dage før den anden. Det betød, de var væk fra hinanden i 48 timer. Det længste, de nogensinde har prøvet. Ja, det bliver også sværere og sværere, når ældre man bliver. Jeg er skillesad. Ja. Hvad mener du med det? Jamen altså, lad os nu sige, at jeg antager på få en kæreste også. Jeg har mine vaner jo. Altså, jeg har min dagligdag. Og skal så til at klemme en ny ind i den dagligdag. Så skal der laves lidt om på det også. Så skal man til om på sig selv. Det kunne jo godt være. Det behøver I ikke, når I er sammen i 2. Nej, det er dejligt nemt. Det var også nemt at beslutte sig, da de som 18-årige skulle flytte hjemmefra. Vi kigger på 2 små lejligheder, men det er jo tårligt dyrt i forhold til et hus. Så det blev vi enige om, det kunne vi sgu nok godt finde ud af. Jamen, der er jo 2 til at lave mad, og 2 til at vaske op, og 2 til at støvsuge. Så man skal jo kun gøre det halve arbejde. Det var da en god ting. Det er en, det er stødt. Altså, hvis der er noget, så har man altid en, man kan snakke med. Jeg skal ikke først til at ringe eller noget. Jeg kan lige tjekke Facebook, når der sker noget spændende. Jo. De enæggede tvillinger bor altså sammen i det hus, de købte sammen som 18-årige. De arbejder samme sted, er sammen i alle døgnets timer. Og i alt, hvad de gør, forsøger de at undgå at ligne hinanden. Vi har den samme smag, jo. Men vi prøver på at købe noget, der ikke er ens. Men det er jo ikke altid, det lykkes, jo. I har ens klipklapper på. Ja, det er måske en tilfældighed, det ved jeg ikke. Det tror jeg ikke. Nej, jeg tror heller ikke. Der holder en cykler derude. Det vil sige, der holder faktisk 2 sorte cykler og 2 blå cykler. Ja. Der også er fuldstændig ens. Ja. De blå, de kunne kun få sin blå og et eller andet grøn farve, så det var blå. I sort tror jeg faktisk kun, der kunne få til sort. Jeg ved det ikke. Hvordan kan det være, tror I? Jamen, hvis du nu kender nogen, der har nogle små børn eller små tvillinger, så vil de klæde ens på, fordi så ser du, at det er nuttet. Og det er vi jo vokset op med. Altså det... Jamen jeg tror det først, det er efter vi er flyttet hjemmefra, faktisk vi er begyndt at købe tøj, der ikke ens.
Fordi der er først, man begynder at gå op, og man skal prøve på at være ikke ens. De dyrker den samme sport. Det gør de sammen med vennerne Anders og Torben. Hej. Har I været rundt? Nej, ikke nu. Ikke på jer. Ja, på jer. Er der skytter, der ikke er klar? Der må skydes. Tvillingerne er storebrødre til en lillebror. Han er far til en pige. Jamen, man bliver lidt misundelig, men så alligevel. Det har jeg også snakket med min lillebror der. Når vi møder hende, det er måske en time eller to, hvor der ikke er nogen forpligtelser. Det er bare nemt, og hun er dejlig. Vi har ikke bøvl med at få hende i seng om aftenen. Vi skal skifte blæ på hende. Vi har ikke alle udgifter der. Altså, så det er nok både over jo. Men vi har ikke alle bluserne før skole og lærer, så det har vi jo ikke. Skytterne, rest! Nå, jeg har da ramt den ene af dem. Ja, jeg tror, det er fordi udsigten er bedre over til højre. Der kan man nemmere se dem. Du snakkede om før, at det var dejligt, fordi der var en, der kom og vaskede op for en, og der var en, der lavede mad og sådan nogle ting. Der er kun det halve arbejde, jo. Der er kun det halve arbejde, jo. Det kan man jo sige, det kunne I også have fået, hvis det var sådan, I havde valgt at bo sammen med en dame hver især, eller en mand, hvis man var til det. Hvordan? Ja, det kunne man jo. Men sådan blev det aldrig. Bliver det heller aldrig sådan? Det er heller ikke udelukket. Jeg har bare ikke mødt den eneste ene. Hvad tænker du? Ja. Yeah. Det er sgu for, at vi er bagefter. Det er først nu, vi er ved at blive voksne. Ja, det er det. Skovens by ved stille ro. Altså, jeg ved ikke, om jeg fortryder, fordi jeg har jo haft det godt nok, men det kunne være, man kunne have haft det bedre. Eller bedre, jeg ved ikke, hvad man skal kalde det. Anderledes. Ja, anderledes. Jamen, så er der også mange af de oplevelser, vi har haft, dem har vi jo gået glip af, jo, fordi vi har jo bare en telefon, der ringede fredag efter, når jeg spurgte, om vi ville med. Jamen, så har vi sagt ja, og så har vi taget selv. Altså, det har vi ikke kunne gøre, hvis der har været 2 unger, der skulle passe, eller en kone, man skulle ind og spørge om lov, eller hvad siger du? Er det i orden, jeg smutter her i weekenden? Så, det har vi ikke kunne gøre, jo. Har I det liv, I gerne vil have? Jamen, det synes jeg da. Altså. Selvfølgelig, det kunne nok måske være sjovere med mange millionærer, men det er vi ikke. De har sgu også deres bøger med. Ben og Ken har altså valgt at tilbringe deres liv sammen, fordi det er nemt, som de siger. Nå, det var sgu lige så fint som ny. Kunne I forestille jer at skulle leve hver for sig? Det kunne man altså. Ja. Yeah. Det kommer vi jo til på et tidspunkt. Hvorfor det? Ja, vi dør nok alt sammen af. Jeg vil sige, vi fører som to personer. Det vil jeg også. Vi har det fint med at være ens. Rigtig fint. Folk lægger mere mærke til. Det er en ting, der er stensikkert. Anders Petersen arbejder i produktionen på TMK i Tvis. Det gør Torben Petersen også. Stå! I er meget ens, ikke? Jo, det er vi. Vi er jo egentlig ikke tvillinger, jo. Det kan ikke være nogen hemmelighed, jo. Nej, så langt er jeg med. Ja, så er vi langt med. Med jo. Er vi klar? Yep. De kører sammen, når de skal på arbejde, og igen, når de skal hjem. Det gik bare rigtig godt her i dag. Og hjem for Anders er også hjem for Torben. Det var billigst.
Skulle vi have 2 lejligheder, eller skulle vi købe et hus sammen? Et hus sammen var billigere end 2 lejligheder. De har altså boet sammen hele deres 43 år lange liv, og i alt hvad de gør, gør de alt hvad de kan for at ligne hinanden. Men altså, det er jo de samme, eller skoene er magen til hinanden. Ja. Bukserne Bukserne er magen til hinanden. T-shirt er magen til hinanden. Sokkerne er magen til hinanden. Er I det samme? Og underbukserne også magen til hinanden, hvis du også hyder det. Hvorfor gør I det? Det har vi altid gjort. Og ja, vi har haft meget sjovt med os, og så derfor gør vi det nok stadigvæk. Skal lige have noget af det støv her af. En mand finder tøjet frem, der skal tage et på. Så simpelt. Og så er det også nemt at snyde folk. De fatter ikke, der kommer 2, der er ens lige efter hinanden. I siger jo faktisk også de samme ting. Stort set, ja. Tænker I over det? Nogle gange gør vi, ja. Altså, der er ting, der er nogle gange, hvor du helt klart ved, hvad den anden vil sige, inden han siger det. Brødrene har en stor kærlighed til Thailand på mere end én facon. Jeg tror faktisk, det er Anders, der står der. Det kunne godt ligne Anders. Det kunne godt ligne Anders. Det kunne også godt ligne Torben. Men, De har nemlig begge fundet sig en kæreste i landet og håber på at kunne flytte dertil i løbet af et par år. Og så regner vi med, at vi starter med at lege et hus. Et hus? Ja. Sammen. Og så regner vi med, at vi går på jagt efter en byggrund hver. Så begynder vi at bygge. Hver for sig? Ja. det har vi fået at vide. Det skal det være. Det siger pigerne. Det siger Så. Hvad tror I om det? Kan det fungere? Sagtens. Det skal nok fungere. Det skal nok komme til at fungere. Men de 2 byggegrunde kommer ikke til at ligge i hver sin ende af en by, gør de det? Højst sandsynligvis ikke. Inden for gangafstand. Det er Anders' der kommer ind i billedet der. Det er min. Der hvor vi får rigtig meget respons på, at vi er tvillinger. Det er når vi er ude at rejse i Thailand. De er ikke vant til at se tvillinger derovre. Slet ikke nogen, der klædt ens. Slet ikke nogen, der er klædt ens. Så der har vi rigtig meget sjovt med. Der er ikke noget sjovere end at komme igennem immigration, og så man får sådan en immigrationsmedarbejder til at flække fuldstændig sammen med grin. Det kan godt tage lang tid nogle gange. Og sikkerhedskontrollen. De går også helt fuldstændig bananas. I baglås. I baglås. Jeg tror, vi kan slæve hvad som helst igennem, de er opdaget. De laver mad til hinanden hver dag. Jeg tænker også på et par af de andre dåser. Thai-mad. de andre dåser også, ja. Dem skal vi bruge først og fremmest, jo. Dem skal vi bruge først og fremmest. De er stærkt, de løg her. Yep. Mangler man aldrig et privatliv? Og... Nej, det synes jeg ikke. Det er sjældent. Det er sjældent. I hvert fald. Altså, går det helt galt. Anders sidder herinde ved computer, jeg sidder derinde. Ja. Så kan jeg lukke døren. Kom ind for. Om fredagen mødes brødrene Petersen med brødrene Jørgensen. Nej, det er cola. Okay. Hvad så? Har I pakket skurvogn? Jeg tror, vi skal have pakket gummistøvler og regntøj. Græsset er kraftigt Pissevort der. Venskabet mellem de 4 tvillinger opstod i hjemmeværnet. Så udviklede det sig efterhånden. Stille og roligt. Så er det jo mere og mere. Så er vi begyndt at ses så sammen privat. Ja, så går vi til skyen sammen med Ken og Ben. Og så hjælper vi til en koncert sammen. Så. Anders og Torben drømmer ikke om at få børn. De drømmer til gengæld om at flytte ud til deres livs kærligheder. Det er et halvt år siden, de så pigerne sidst, og der går lige så lang tid, inden de ser dem igen. Hver dag ringer de til hver sin. Prøv at ringe. Men der er langt til Thailand. Vent lige lidt. Der var optaget. Der var optaget. Hvad fanden? Hvad snakker hun? Så hvis du laver sovsen først. Ja, jeg laver sovsen først. Vi har hver vores forskellige retter. Det er sådan. Jamen, skal vi have bøf, så er det Anders, der steger den og så videre, ikke også? Skal vi have medisterpølse, så er det mig, der står for det. Ved nogle ting, jamen så hjælper vi hinanden. Vi prøver igen at se efter, om der er forbindelse.
Problemet er, hvis der er kunder lige nu, så kan hun ikke tage telefonen. Ja, hun laver mad. Hun har en markedsbud, hvor hun laver mad på. Nu går smage. Så tror jeg, vi har nok. Hvis man ikke vil have det alt for stærkt, så tager du kernerne ud. Det lykkes ikke for den ene enæggede at få hul igennem til Thailand. Så er det den andens tur. Hello, darling. How are you? I'm okay. Make dinner. You hungry? Yes, love you so much. Bye bye, darling. Bye. Bye. Så I bor sammen? Ja. Ja. I arbejder samme sted? I kører sammen til at få arbejde? I har samme fritidsinteresser? Se i den samme bestyrelse. Og I er fuldstændig ens? Ja. Det kan næsten ikke blive mere ens. Det er ikke nogen for dig. Det synes jeg. Ja. Og så er der altså forskel. Jo. Man skal bare kende det. Der har vi modersmærker. Det er der ikke over i den tid. Så nemt er det. Godt. Har du mere, Line? Fint. Tak for gangen. Det gik da meget godt. Godt. Det er fint nok. Inden vi slukker. Det er noget, der siger godt, inden du sagde, at det gik meget godt. Ja. Det er helt uhyggeligt. Vi skal bare lige, så vi er helt sikre. Det er Torben Ja. og Anders. Ja.